Der er en kæmpe forskel på at jage noget og på at udfolde noget. Når vi jager, leder vi ofte efter noget uden for os selv, som vi i virkeligheden længes efter at finde inde i os selv. Det kan være ro, det kan være frihed, det kan være kærlighed, det kan være anerkendelsen og følelsen af at være nok. Og det er her Crazy 8 opstår. Crazy 8 er det mønster, hvor vi bliver fanget i en indre otalsbevægelse. En kamp mellem det, vi dybest set er, når vi er hjemme, og den identitet, vi har lært at overleve med. Det kan være den stærke, eller den søde, den dygtige, måske den ansvarlige. Den, der hele tiden skal bevise sit værd. Så vi løber, vi præsterer, vi tilpasser os, vi kontrollerer, og vi jager succes, mennesker, mål eller bekræftelse. Eller også løber vi væk fra en følelse, en sårbarhed, en gammel smerte, en del af os selv, vi ikke helt har tur møde endnu. Men uanset om vi jagter noget derude, eller flygter fra noget inde i os selv, er bevægelsen oftest den samme. Vi er ikke hjemme i os selv. Crazy 8 holder os nok i bevægelse, men ikke nødvendigvis skaber udvikling. Genkender du også det mønster? At du godt ved, du vil noget andet, men alligevel ender i samme reaktion. Den samme jagt, den samme gamle strategi. Og er du egentlig ikke også træt af det? Så er der en vej ud. Den begynder ikke med at gøre dig selv forkert. Den begynder med at se mønstrene. For mønstret er oftest ikke fjenden. Det er gamle løsninger, der engang forsøgte at beskytte dig. Men når du ikke længere behøver at leve fra den gamle løsning, frigøres der enorme mængder energi. Og så begynder jagten at stoppe. Ikke fordi du mister retning eller momentum, fordi du ikke længere løber væk fra dig selv. Det er dybest set bevægelsen fra Crazy 8 til Great 8. Fra jagt til kontakt, fra strategi til ægte, fra pres til puls.